Yes, så er vi i gang i elhjørnet her. Det er jo ikke sådan noget, man lige får fat i her i Danmark. Nej, det er en gammel nabo, jeg har på... Jeg ved ikke, hvor gammel han er, men han har skudt mange elge. Og så er Sverige, det siger de, det er meget stor delikatesse, sådan noget elhjørnet her. Men det må vi se. Han har bedt mig om, at så skal ryge det her. Sammen med Arvid. Så ser vi, om vi kan få det gjort. Det er fandme stor sådan et hjert. Ja. Den er næsten så stor som et hoved. Ja. Det er fandme også stor. Se lige sådan en kalvehjert. Ja. Måske lidt lysere i. Men det er også fordi, det er gået i den vilde natur. Det plejer det at være mørkt. Fedt her, ja. Det vil du gerne have. Ja. Kunne du tænke dig at spise det? Nej, tak. Ja. Jeg må sige, det der røde rådyr, vi havde før, det smagte godt, men det var sgu ikke noget, jeg ville spise færdigt. Vi deler det. Det tror jeg, det er det bedste. Der. Skal man ikke fedt her, ja. Det er jo en muskel. Ja. Der er godt også meget fedt derpå. Men det er egentlig sjovt, hvorfor det er så meget fedt på, for det bliver brugt hele tiden. Ja. Yeah. Indtil det får en kugle. Ja. Yeah. Ja, jeg tror ikke, det der skal mere af her. Men lige. Hvad vil du så bruge sådan en afpust? Ingenting? Ingenting, det skal bare ud. Det skal bare ud. Det kan man ikke bruge sådan noget. Nej. I gamle dage, der, når man solgte, det er 50 år siden, når man solgte oksefars, så blev blandet oksehjerter i. Aha. Og hvorfor? Det er simpelthen fordi, at den havde den pæne røde farve. Mhm. Og oksehjerter, det var lidt billigere end oksefars. Så det gjorde man dengang. Mhm. Sådan der. Ja, der ser det lækkert ud på sin vis. Ja, det gør så. Og igen, så altid for der rent bord. Og man ved, hvor sin kniv er hen. For så går det galt. Så tager vi lige, fordi vi ikke har så meget lige. Nu kan I se allerede her. Prøv at se. Nu begynder det allerede. De så stille at tage igen. Ja, det er hurtigt. Så det går stærkt sådan noget. Men jeg vil sige, det er vigtigt, og så... Vi skulle have haft noget mere i 3-10. Ja, vi skulle lige have haft lidt mere. Skal du have noget grovt almindeligt salt? Ja, det kan... Jeg vil have en skål til det der. Ja, det vil jeg faktisk gerne, men nu kan vi lige tage her. Og så lige... Lige stjæle lidt af den her trit her. Hvorfor kan man ikke købe nitritsalt i butikkerne? Det er fordi, at man skal faktisk være lidt forsigtig med sådan her, fordi hvis du bare kommer til at tage forkert ind i skabet, så der, altså, kroppen har ikke godt af, hvis du bare tager sådan en håndfuld her og putter i madlavningen og sådan der. Jamen det har din krop ikke særlig godt af. Men kødet får vel også en pænere farve, er det? Ja, det gør så. Helt sikkert. Ser man rullepølser, så når du kører ved slagteren, det er farven. Hvis du bare krydder det med almindelig grov salt, får sådan en træls grå farve. Så den gør noget med farven, det her. Ja. Nu snakker vi godt nok noget om, at vi skulle bruge den anden i grov salt, men jeg er lidt hurtig, så det bliver nitrit. Kun nitrit? Ja. Okay, men du vil have en skål til det, ikke? Jo, det vil jeg meget gerne.
så det også kan ligge og trække i. Men, ja. Du vil ikke have grov salt, så? Nej. Nej, kun nitrit. Kun nitrit. Det vil så sige, at du former det faktisk sådan, ja, der. Fordi det er sådan, det trænger sig sådan ind i, og så bliver det sådan meget stift i. Aha. Så skulle måske nok have lidt mere nitrit her til, men jeg synes rigtig, at jeg vil tage mere af det her, ja. Lige til. Ja, det koster ikke ret meget, men det hjælper ikke noget, hvis ikke man har så meget. Ja. Nej. Sådan der. Så er vi klar. Så nu skal det bare stå til i morgen. Og så skal vi vande det ud i cirka en time til to. Og så skal det op hænge på krogene. Og så skal det lige indvinger på krogen, tørre sammen med køkkenrulle, hænges på krogen. Og så når det er helt tørt, så skal det ryge over. Så det plejer jeg, kan nogen godt, men inden det kommer ryge over, så skal vi lige have lidt grov salt ovenpå. Så er kølleren her. Det, vi kan også prøve at gøre ved hjerteren der. Men det er bare tæskegodt.